Velkommen til Talent. Tak. Hvad hedder I? Tuxedo Swing Band. Jeg hedder Johnny. Jeg er bandleader i Tuxedo Swing Band, og vi kommer ud fra Hellerup. Og jeg hedder Henrik, og jeg synger. Vi spiller noget af det her gamle amerikanske musik fra den gamle amerikanske sangbog. Et af vores traditioner er æskesvær, og dem har vi simpelthen stillet op på bordet. Det er 20 musikere, og de skal have noget salt til kroppen. Og når vi så alle sammen spiser dem, så får vi jo alle sammen samme dårlige ånd. Der er rigtig mange kvinder, der synes, at Henrik er en dejlig mand. Han har en god stemme. Og så har han en god udstråling på en scene. Det er jo klart, når man står foran en stort band og klæder sig lidt pænt på, så... Du ligger. At, tak for det. Selv tak. Jeg ved ikke, om det er det, du forventede af svaret. Come fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in Far Bombay. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's float down to Peru. Cause in Llama Land, there's a one-man band, and he's truly slew for you. Come fly with me, let's take off in the blue. Once I get you up there, where the air is so very fine, we'll just fly, starry eyes. Once I get you up there, I've been holding you so very near, you might even hear angels' tears just because we together. Weather-wise, it's such a cuckoo day. You just say the words and we'll meet the birds down to Acapulco Bay. Cause it's perfect for that flying honeymoon. Well, they do say, come fly with me, let's fly. Men tusind tak. Og kæft var der god energi. Tak for det. Skøn energi vil jeg også sige, at jeg har altid været bange for big bands eller swing bands, fordi de fyldte så meget, og jeg synes, den måde, I holdt det nede på, det var meget, meget tight. Ser jeg Richard Gere sidde der midt i det hele på en saxofon. Ja, men ikke. Og så synes jeg, altså den måde, du sang på, uden manerer, bare fuldstændig tro mod genren, det var, blev meget autentisk for mig. Jeg synes simpelthen bare, vi skal stemme. Hvad siger du, Pete? Ja! Siger jeg! Cecilie! Jeg siger ja. Jeg siger også ja. Og I får også mit, så det er fire ja'er. Så I er... I get you up there.